interesting. So what are they waiting for then? And then man is high. Koordineret indsats. Gør de ligesom en kat, det der med skynde sig frem og lægge sig ned? Skynde sig frem og lægge sig ned? Det er egentlig, de laver sådan en strategi. Ja. Hvor en løber, en anden går.